Landbruget er en farlig arbejdsplads, og særligt arbejdet med gylle kræver omtanke og forsigtighed på grund af en giftgas, der hedder svovlbrinte, eller bedre kendt som gyllegas. Den kan let blive frigivet, og i værste fald så kan det være dødeligt. Nu har jeg ringet til Preben Rasmussen, der er landbrugschef hos Top Danmark. Og Preben, hvad er det, der gør det her så specielt farligt? Jamen, svovlbrinten eller gyllegassen er jo en dræber, som man ikke har mulighed for at registrere næsten, før den kan være farlig, da den er på en eller anden måde lugtfri. Vi kender alle sammen lugten i svinestallene eller kvægstallene, men den her svovlbrinte har du ikke mulighed for som landmand eller medarbejder at registrere, før det desværre er for sent. Derfor er den ekstremt farlig. Nu kan jeg ikke lade være med at sidde og tænke på, at du siger, at den er lugtfri. Jeg kan lugte hvert forår, at landbruget er i gang med at sprede det her gylle, men det er ikke den lugt, altså det er ikke den lugt, som vi lugter, når vi kommer kørende ved landevejen. Nej, det er korrekt. Det er ammoniakfordampningen, du har fra gyllen, du kan lugte på godt og ondt. Altså, som man ved, det er forår. Men i den her har du ikke nogen mulighed for desværre at konstatere. Den eneste måde, du kan konstatere den på, det er ved at have en gasalarm, enten hængende på dine gummistøvler, eller på din kedeldragt, eller hvad du nu er på, mens du arbejder med at flytte gylle, eller skylle gylle, eller sådan noget lignende. Så du er nødt til at have en alarmordning, før at vi kan konstatere, om svovlbrinten er i rummet, eller i staldafsnittet, du er i gang med at arbejde i. Altså, min onkel, som er landmand, han sagde altid, det lugter af penge, og det kan der jo være noget om. Hvorfor er det, at det her er så specielt farligt for landmændene? For de må jo vide det her. Altså, de må jo kende til det problem. Det her har været et problem, som det er ikke et nyt fænomen. Det har været kendt i landbrugskredse i rigtig, rigtig mange år. Jeg er sikker på, at vores landmænd, som er forsikret i Top Danmark, eller generelt landmænd, er agtpågivende nok. Men desværre ser vi nogle tragiske uheld, trods den agtpågivenhed, der desværre nogle gange har ovenikøbet og meget tragisk dødelige konsekvenser for sig. Så det er en ekstremt farlig gasart, som desværre findes i husdyrgødning, og derfor man skal være meget agtpågivende over, at når den bliver frigivet, at der så er luft nok i det lokale, og eventuelt endnu bedre, man ikke er i det rum, hvor det bliver frigivet, når du skyller gylden under dine spalter eller i dine tanke eller sådan noget. I 2019 der skete der flere ulykker med det her såkaldte gylleforgiftning. Er der noget, der er ændret, siden det pludselig begynder at gå galt? Som sagt, jeg ser ikke en ændring. Jeg ser heller ikke en stigning. Jeg ved godt, vi i artiklen i landbrugsmedierne har gjort os talsmand for, at vi er fortsat bekymret og ser en stigning. Så jeg vil sige, at stigningen består i, at trods vi nu i 2020 har moderne stalde og moderne staldsystemer, så er det stadigvæk tragisk, at vi fortsat ikke har kunnet se en knæk i kurven af i antal af de her ulykker, som opstår. Fordi det er stadigvæk desværre det samme antal, som vi så, da gyllen blev opbevaret i algetanke og andre former for tanke. Så vi er ikke blevet klogere på den tekniske måde at undgå de her skader på, desværre. Og derfor synes vi, at det er tragisk, at vi fortsat ser en stigning eller en fastholdelse i det her niveau i antal gyllegasskader om året i landbruget. Hvad er det, de konkret kan gøre for at slippe for det her? For det kan jo være nødvendigt at gå ned i gylletanken og lave for eksempel reparationer og sådan noget. Det er helt korrekt. Altså, vi kommer ikke uden om, at der skal foretages reparationer. Der skal også foretages, at man trækker proppen op fra spalterne osv. Vi anbefaler og har skrevet flere forholdsregler, man skal iagttage. Jeg nævnte det før. En væsentlig ting, det er, at man kunne starte med i hvert fald at indkøbe for en relativt lille beløb en gyllegasalarm. Så har man i hvert fald en indikator for, at der er noget galt, og man skal se at komme væk. Så skal man sørge for, at man altid er mere end én om det her arbejde her. Er du i gang med at arbejde med gylle i et område, hvor du skal ned og lave en reparation, så skal du være mere end én. Nogle af de tragiske uheld, vi har set, det er desværre fremkommet, fordi landmanden har lavet arbejdsopgaven alene, og jeg ved godt, der er mange arbejdstimer i landbruget, som foregår alene, men vi kan kun opfordre og kraftigt opfordre til, at når man arbejder med gylle og reparation eller flytning af gylle i området, at man er mindst to om den arbejdsopgave. Preben Rasmussen, nu er de her gode råd så altså givet videre. Vi håber, der er nogle landmænd, der har lyttet med derude. Du er landbrugschef hos Top Danmark. Tak fordi du havde tid til at være med her i radioen. Ja, men tak fordi jeg måtte komme med min udsagn om det her. Tak. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.